Hej, nu står Top Gun TV her på, hvad hedder det her? Hvad hedder det altså? Årets pølsevogn. Og vi har fundet årets pølsemand. Hvad fuck det nu her? Og så ham vil vi gerne lige spørge om en masse spørgsmål. For det første, hvad hedder du? Brian. Efternavn, så folk de kan finde dig. Mathisen. Årets pølsevogn Facebook. Hvad hedder den? Årets pølsevogn på Facebook. Årets pølsevogn. Nå, altså, du vil sige, din Facebook-side hedder Brian Mathisen Årets pølsevogn. Ja, årets pølsevogn. Okay, Årets pølsevogn. Den skal I hjem og finde inde på Facebook. Nå. Hvad synes du om Top Gun? Han er fin. Det var da meget godt. Hvad synes du om hans musik? Den eneste jeg kender, det er faktisk Kongens Have. Ja, det er den. Hvad så med 6 liter? Kender du den? Nej. Skal vi lige synge lidt af den for ham? 3, Det kan du godt, Bjarke. 1. Jeg er for kendt til det her sted. Jeg vil have alle klubbens damer med. Og jeg vil sige dig gå ned. Popflasker, 6 liter med vodka, vi Danser. Okay, godt nok. Nå, hvad synes du om twerking? Twerking? Ja. Jamen, det er da meget fint. Der er der noget, der er noget rytme i. Ja. Er det sådan lidt, er det sådan lidt frækt? Nej. Nå, okay. Det synes jeg så. Det er fordi, du er ung, Bjarke. Ja, okay. Du var faktisk ondt. Nej, det er ikke på den måde. Det er fordi, han er teenager, og du er voksen. Hvad synes du om bøllehatte? Det er okay for unge mennesker. Tag lidt højere, så man kan høre det. Det er okay for unge mennesker. Det var godt nok. Altså, de er bare sådan, altså min morfar går med bøllehat, så det vil jeg ikke sige. Måske er han ung. Ej, han er 64.